Jeg troede, jeg skulle bygge en bro. Altså, det var derfor, jeg blev ingeniør, tænkte jeg. Jeg har faktisk det her tæt på et regneindplacering, som jeg dimensionerede, der lavede i den bestemte form. Og så kører man forbi, så tænkte man, det spiller bare det der. Jeg var derude og kigge dengang i starten, når entreprenøren stod og gravede. Hvornår bliver færdig? Og sådan, men det er mega fedt at stå og kan se noget. Ja, og det bliver til noget. At det bliver til noget, og det bliver brugt, og folk de synes, altså de siger, det der bassin ude i Skødstrup. Ja, det er mig, der har lavet det. Præcis, og det er fedt.